Jeg prøver at fange en pomfrit med min gaffel. Pomfritterne er jo næsten lige så hårdt som, ja, som tallerkenen, den er serveret på. Så det er sørgeligt. De er i hvert fald stegt 20 minutter for længe i frityren. Meget, meget crunchy. Altså, det smager ikke af noget. Det er der nogen, der er vild med. Jeg er ikke på en af dem.